Når vi på Ollerup Maskinfabrik modtager en ordre, bliver den behandlet af vores erfarne og kompetente medarbejdere. Vi skærer, bukker, klipper og svejser stål, aluminium og rustfrit stål. Fra vi modtager din ordre, til du får det færdige produkt leveret, former og bearbejder vi alt på vores moderne fabrik i Slagelse, hvor vi har maskinerne og den rette manpower til at føre dine idéer ud i livet. Vores 3000 kvadratmeter store hal indeholder en af Danmarks største laserskærer, som skærer selv komplekse konturer med høj præcision fra tynde til tykke plader. Samtidig har vi bukke- og valsudstyr, der kan klare selv meget lange, brede og tykke emner. Og svejser med erfaren hånd, hvor det er krævet. Når produktet er færdigt, gennemgår det en kritisk kvalitetskontrol, inden det forlader fabrikken. Og har du særlige ønsker til, hvor du ønsker leveringen, så gør vi vores bedste for at opfylde dem. Velkommen til Ollerup Maskinfabrik.